vie. Sans amour, sans souci, sans problème. Hej, jeg hedder Adam. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at prøve at være hjemløs, fordi jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at få et indblik i nogle andre menneskers hverdag. Nogle mennesker, som har en meget anderledes hverdag, end vi har. Det kommer til at fungere på den måde, at jeg må leve for 66 kroner om dagen. Normalt vil man egentlig i min alder få omkring 6.000 kroner i kontanthjælp. Og min mor er ikke lige kommet hjem endnu, og jeg har faktisk ikke fortalt dem noget om det her. Så er min mor kommet hjem. Sidder på sit kontor lige nu. Hej mor. Jeg skal være hjemløs i et par dage. Det her i weekenden, og så til med på mandag. Hvorfor skal du det? Det er svært at tage sig ind i, men det synes jeg i hvert fald kunne være sjovt at prøve. Okay. Det synes jeg ikke er rart. Skal du så sove ude og sådan noget? Ja, det skal jeg sådan set. Ved du, hvor du vil være henne? Jeg har nogle idéer. Jeg tror i hvert fald, jeg skal op på Toftegårds Plads på sådan noget, så jeg ikke kan finde et sted der. Okay. Okay, så er jeg på Toftegårds Plads. Mine ting er her. Det er et ret lille bænk der, så jeg ved ikke rigtig, om jeg kan sove her. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at finde en lidt større bænk. Men det er i hvert fald her, det sker. Niklas kommer lige om lidt. Der kommer han jo. Lige fundet en indkøbsvogn. Jeg har lagt mærke til, at folk synes, det er rigtig underligt, at jeg har en indkøbsvogn. De kigger mig på en. Men jeg synes, det er meget hyggeligt. Men tror du også, det er hyggeligt, når jeg går, og du er helt alene? Altså, nok ikke ret længe, men sådan det er jo. Fordi det er jo kun fredag, ikke? Og der er jo 2 dage nu. Jo, men jeg skal nok nå at fortryde, at jeg har gjort det her. Men det er noget fint nok. Altså det jeg glæder mig med til, det er at skulle sove, ikke? Det bliver nok ret nederen. Hvor har du tænkt dig at sove henne? Jeg har faktisk overvejet, at man bare skal sove her. Jeg synes, det er meget fint. Tror du, at du vil tænke, at det er at være hjemløs? Altså normalt er jeg bare sådan ret meget ondt af dem. Og, altså, jeg har faktisk helt ærligt sige, at jeg har en eller anden en eller anden forgyldt idé om det at være hjemløs. Jeg synes nogle gange, det bliver helt vildt hyggeligt. Og skulle bare vandre rundt gennem gaderne og lægge sig til at sove her og der, men selvfølgelig så har de det jo ikke specielt sjovt. Så det er fredag nat. Klokken er 10. Og jeg er ved at være på en træ, så jeg er ligesom ikke så meget noget at lave, så jeg tror bare, jeg vil ligesom gøre mig klar til at sove. Godmorgen, Adam. Så er vi tilbage. Ja. Hvordan har du sovet? Ja, der var egentlig været okay, men det er stadig ikke vildt sjovt. Bænk er ikke sådan det mest komfortable i verden. Så hvad er dine planer for i dag? Altså jeg skal til fest hos Emma i aften. Lørdag aften. Jeg er på vej hjem til Emma. Hun holder fest i aften, og det skal jeg være med til. Det er lørdag nat. Klokken er lidt over 2 eller sådan noget. Jeg har lige været til fest hos Emma. Og ja, jeg har fundet en fucking sindssyg bænk. Så her skal jeg sådan. Så er det søndag eftermiddag, klokken er cirka 11:30, og det er lige holdt op med regn. Nå, jeg er på vej ned mod Valbyparken. Jeg går på Trekronergade lige nu. Se kirken bag mig et eller andet sted der. Der er musik derinde.
Kan der ikke mere? Tag noget mere, du. Oh, la belle vie, sans amour, sans souci, sans problème. Oui, la belle vie, on est seul, on est libre, et on traîne, Lyst. on s'amuse à Er der noget galt med passer det? Nej, den er her godt. sans peur du lendemain. Så er det endelig søndag aften. Jeg har glædet mig virkelig meget til i aften, fordi så er det endelig i morgen, jeg er færdig. Så skal jeg i skole, være sammen med folk igen, og så kan jeg komme hjem. Jamen jeg vil jo sætte i seng. Jeg er virkelig overtræt lige nu. Yes, det er ret at være ved at være færdig. Keder mig. Så, nu er det mandag morgen, jeg er på vej over i skole. Så det er jo næsten ved at være over nu, heldigvis. Sidste dag. Og jeg kan gå hjem, når jeg er fri. Det er sindssygt koldt, og det har været virkelig, virkelig hård nat. Jeg er allerede glad for, at jeg har fået gjort det her. Nu hvor jeg kan se inden, hvad jeg er på vej. Så jeg ved ikke, hvor jeg sige, det har været sjovt at prøve, men sådan er det jo. Nå, jeg skal i skole nu.